En søndag formiddag mødte vi de to arkitekter, Narissa Ladeval og Mette Rasmussen, i en lejlighed på Frederiksberg. De er i alt 3 veninder, som har brugt deres fritid på at udarbejde et projektforslag til forbedring af Allinge Havn. Altså, vi havde læst om de 4 forskellige havne og snakket om skalaen, og jeg synes, at Allinge Havn var den bedste skalamæssigt, fordi den havde så mange muligheder, og fordi det var en meget smuk havn med masser af natur, og det synes jeg var spændende at arbejde med, og det var vi faktisk alle 3 enige om, at det var den, der passede bedst i størrelsen. Og den er så mest spændende ud, og den fungerer som transithavn, at man kan tage båden derfra til Christiansø og ind til Sverige. Det synes jeg også, det gjorde, at den havde et lidt andet perspektiv, at man sådan kom til havnen også for at komme videre. Så derfor så synes vi, at det var den bedste havn. Ja, så tog vi jo på Bornholm der i påskeferie for at se på stedet og mærke atmosfære og se, hvordan befolkningen er og selve byen og den her glæde, altså fra det ene sted til det andet sted, og se, altså, hvordan det er at være på Bornholm, og især i Allinge, der hvor vi skulle lave konkurrence. Vi har snakket meget om, ud fra vi læste programmet, at det var det med, at om sommeren bliver den helt overbooket med turister. Men så er problemet lidt, at om foråret og om efteråret, der er så meget tomt, og vinteren er helt tomt. Og vi var der i påsken og oplevede, at der var meget øde. Så dermed, hvis man kunne forlænge turistsæsonen lidt ud over, altså sprede den længere ud i foråret og efteråret. Det er også det, vi har prøvet at arbejde med, at lave nogle attraktioner der, som kunne gøre den mere helårsbrugbar. Det er et turiststed, men vi vil gerne have, at det kan bruges også mere lokalt af dem, der bor der. Vores udgangspunkt i vores projekt her, at når man kigger på den her lange strækning, som vi har fået, der har vi så delt områderne op i 3 forskellige områder, hvor det første, hvor der skal være boliger, altså henne ved den gamle fiskeri, altså den gamle fiskefabrikken der er simpelthen så stor plads. Så det vil sige, at vi starter fra et plateau, der går op med nogle bygninger, der ligger ovenpå, og med funktionen som parkeringskælderen nede under plateau. Fordi lige snart der kommer boliger, så mangler automatisk parkeringsplads. Og så har vi selve havnen, som er sådan den pulserende del af det, hvor der er liv, og hvor der skulle være en masse lystbådehavne. Og så har vi i den anden ende har vi så det nye friluftsbad, som er sådan nogle bassiner og nogle skure, hvor man kan klæde om. Altså. Så det er sådan 3 forskellige områder med hver deres skala og hver deres tema. Altså, vi har jo snakket om at bruge materiale, som findes i forvejen på øen. Altså granit, natursten og træværk. Sådan så vi ikke begynder at bygge et eller andet stål og glas, sådan moderne, som slet ikke egnet til stedet. Så det er jo et lille Bornholm, så vi holder også i den her skala og bruger det materiale, der er givet i forvejen. Det er ikke præmien, der er udlaget i idékonkurrencen, som har fået de 3 arkitekter til at deltage med et forslag til Allinge Havn. For dem har det handlet om at blive udfordret med en visionær opgave og samtidig have det sjovt. Men det er jo vores weekend, det er kun en af dagene. Nogle af timerne, vi bruger på det. Men det er også meget godt at hygge og kan sidde med 2 veninder og diskutere. Og det er som at være tilbage på skolen igen. Så jeg synes, det er meget rart. Så det gør mig heller ikke noget at bruge min fritid på det.